Man bliver prøvet fysisk set, hvad man kan. Og det føler man en vis glæde ved, og så stadigvæk konstaterer, at man kan hænge sammen efter sådan en dyst. Københavns Squashklub blev grundlagt under krigen. Det var tiden før kvindelige sportsfolk skulle klædes på som pornostjerner. Og ude i omklædningen, der stod den ovenikøbet på kolde afvaskninger. Vi havde koldt vand i bruserne hernede, for det blev på et vist tidspunkt, så var det rationeret væk. Men vi var hengivende til denne sag, og det har jeg været lige siden. Så selv udsigten til kolde styrtebade kunne ikke holde jer væk? Nej. Kolde styrtebade har en effekt, som du ikke tror. Man bliver alt for varm. Man bliver som en hummer næsten af et koldt styrtebade bagefter. Squash appellerer til aggressionerne. Det hurtige spil foregår i en snæver vending, og der bliver slået igennem. For folk med briller skal der splintfrit glas i stedet. For det hænder jo, at man kan få en bold uforvarende. Og det er sådan en catcher, der bliver ramt af den. Og så kan det ikke nytte, at man har noget af glas foran sig. Som Danmarks ældste klub har KSK raget godt til sig af pokalerne. Og det skyldes måske, at klubben i baggården råder over både erfaring og rå muskelkraft. De unge mennesker, de lægger meget vægt på den knaldhård serv, og så tjubbang, ikke? Og så skal det helst være overstået det hele. Ikke? De tiltaler unge mennesker. Vi gamle er mere tilfredse med at udspille andre på grund af med hjælp af taktik og bandespil og sådan noget. KSK har for længst overlevet de første 50 år og er fuld af spirende liv. Men for de ældste medlemmer begynder det nu at være lidt langt mellem de jævnaldrende spillere. Mit problem i dag, det er jo efterhånden på grund af min alder, jeg er 80. Det er at få nogle at spille med. Fordi alle de gamle gutter, de er jo faldet fra.